Så starten på enden var jo faktisk, da vores lille dreng Tommy, han kommer hen til mig, og så siger han så, far, betaler vi egentlig licens? Og der var det jo altså så, jeg måtte sige til ham, at altså, ja, selvfølgelig gør vi det, Tommy, selvfølgelig, det gør man da, altså det gør alle. Og det gør vi også. Og jeg altså, så var det jo ligesom, jeg var nødt til at holde ord, så måtte jeg så op på nettet der om aftenen, efter Tommy og blev lagt i seng, og så, ja, så melder os til licens. Få det ud af verden. Meld dig til på dr.dk. Licens.